dag 2 i forhold til træning. Jeg er helt smadret i mine arme, mine triceps, som er hernede et sted, og min biceps og mit bryst og mine lægmuskler. Jeg har hørt af kyndige læber, at det går over snart, og at det bare lige skal et par dage. Og jeg har selvfølgelig prøvet at være øm i musklerne før, men jeg har ikke trænet på den her måde, så jeg har været lidt usikker. Men jeg fortsætter ufortrødent her på dag 2. Det er dag nummer 5 i projektet. Jeg var ikke oppe at træne i går, og jeg tager nok heller ikke op at træne i dag. Jeg er stadig helt kvæstet i min arm efter... Ja, det var vel i virkeligheden efter første gang, og så begyndte jeg at kunne mærke det anden dag. Og jeg frygter måske lidt, at jeg har overbelastet i hvert fald min venstre arm. Der er i hvert fald ikke særlig meget god dag i den. Jeg kan næsten ikke engang bøje den ordentligt. Så den skal lige have lidt ro. Jeg vil gerne gøre det så autentisk som muligt i forhold til det her bodybuilder race. Men jeg er bange for, at hele musklen den simpelthen springer i luften, hvis jeg bliver ved. Til gengæld så skal jeg op og tale med en diætist i dag, som hedder Mette. Og hun skal kigge på min kost, som jeg har holdt mig til uanset træning. Jeg har fået en partner med mig op i træningscenteret i dag, så jeg lige kunne blive filmet, at jeg faktisk er her og har været her i mange dage, undtagen de sidste 2, fordi jeg har været så dødhamrende smadret i mine arme. Men vi har fået lagt et lidt mere professionelt træningsprogram, end da jeg først greb det hele an. Så nu håber jeg, at det kommer til at gå lidt bedre end en smadret arme og ødelagte ben til de næste 3 uger. Det flotte ben. Jeg har ikke taget på. Jeg vejer cirka 788, men der er så også kun 8 minutter. Men det er altså det, jeg gør hver eneste dag.